en tur til Thailand er ikke en tur til Thailand uden den mest fantastiske dessert af dem alle, lavet på gaden til en 2 kroner plus det løs. Og ja, det er jo bare noget pandekagedej, noget banan, og ja, så sniger der sig nok lidt chokoladesauce på til sidst. Men skyld til at sige, at det smager pænt dejligt, og specielt når man kan gå rundt i shorts. See you, suckers!